Hej alle sammen, velkommen til Krav til FIFA og velkommen til episode 8 af rejsen. Vi er selvfølgelig tilbage med de her daily rejsen uploads, og jeg kommer til så vidt muligt at køre daily, indtil jeg er færdig med serien. Det har jeg sådan set lovet. Selvfølgelig kan der komme ting i vejen, så der måske lige en enkelt dag, jeg springer over, men jeg går virkelig seriøst efter at få det her ud hver eneste dag. Jeg er ked af, at episoden kom op så sent i går. Jeg så, der var endda nogen, der brokkede sig over det. Jeg tænkte sådan, okay, rolig nu. I må forstå, at jeg har også ting, der hedder skole og generelt andre ting at se til. Så jeg kom først hjem fra skole, eller ja, jeg var så faktisk fri lidt før, men jeg kom først hjem sådan generelt og var klar til at optage, da klokken var måske 3 eller sådan noget. Så skulle jeg nå at optage, skulle nå at redigere, videoen skal nå at rendere. Jeg ved selvfølgelig godt, at der måske ikke mange af jer, der er klar over, men når man er færdig med at redigere en video, altså det i sig selv tager lang tid, når du så skal du vente på, at videoen er færdig med at behandle, og med sådan en halv times video, eller det er selvfølgelig ikke halv times video, det siger jeg, at det er, men det bliver det aldrig, sådan 23 minutters video, eller hvad den var i går, det tager alligevel lige en halvanden time at rendere. Så det er en halvanden time, hvor jeg ikke gør noget. Den står bare der. Og så skal den uploades, og så kommer den først ud klokken 7. Så jeg kan ikke gøre det tidligere. Og selvom jeg gerne vil, jeg kan ikke gøre det tidligere. Nu kan jeg, fordi nu har jeg tiden til det. Jeg har hjemme, jeg har fri, det er weekend og så videre. Så det er sådan set bare det. Jeg er ked af, at den kom op sent. Hvis I ikke har set den endnu, så gå ind og tjek den ud først, i hvert fald inden I ser den her video her, så I ved, hvad der er sket og så videre inden da. Jeg beklager, den ikke kom ud noget før, men I må også forstå, at det er bare sådan, det er. I hvert fald, vi røg videre fra kvartfinalen i sidste episode mod Portland Timbers, og vi skal altså spille mod dem her, Sporting, nu i semifinalen. Så jeg tænker ikke, der er så meget for, end at vi bare hopper ind i kampen. So here we are. The playoffs for real. Two legs. That means making our home advantage count today. Concede an away goal and it could cost us. So stay disciplined and get the crowd behind us. Momentum is everything. Hard work and belief have taken us this far. But now, focus, attention to detail. They become just as important. One lapse in concentration and all of your hard work counts for nothing. Si se puede. Right, så det var det, jeg også var faktisk inde på i slutningen af sidste episode. Det var det her med, om det her faktisk var sådan over to kampe. Og det var det så. Så det vil sige, at vi kan sådan set tåle at spille dårligt en enkelt kamp. Vi skal sådan set bare sørge for, at vi sådan ligesom gør det godt i næste kamp. Men det handler sådan set egentlig bare om at komme ind med det samme og få lukket kampen nu her, inden det bliver alt for spændende i næste kamp. Det jeg har gjort, det er, at jeg lige sat sværdskræn en enkelt gang op, fordi jeg tænker, at nu hvor det nemlig er to kampe, vi spiller, så kan jeg godt tillade mig at prøve bare lige for en gang skyld at sætte sværdskræn en lille smule op, se hvor slemt det bliver, og så kan man altid prøve at se, om man skal sætte lidt mere op, eller man skal sætte det ned igen, eller beholde det i næste kamp. Men i hvert fald, jeg har lige sat det en enkelt tak op, så det er derfor, der måske kan være noget forskel. You've got your chance to check on the lineup for the home team. We've got it down as a 4-3-3. Yeah, it's a system. Hvad var det? Hvad var det? Hold nu kæft, en ringe aflevering. Godt taget målmanden dog. Godt spillet. Sardes, det er rigtig godt holdt. Kan vi nå? Okay, den skulle jeg måske... Okay, hvad var det? Jeg skulle faktisk have troet på den der fair play. Jeg ikke tror, han kom til den. Jeg ved ikke, hvad det der hostes forsøg var, men det var faktisk lidt en skam, jeg ikke tror på den der. Kom, stik mig Sardes lige præcis. Godt set, godt set. Har vi nogen med indover? Jeg tænker, at vi bare lige prøver afslutning selv herfra. Ja, okay. Ashley Cole. What a fucking pass, min ven. Finder lige inden på midten der. Skyder på mål. Lige i siden af det. Ikke dårligt forsøgt. Godt, det der. Videre. Ja, han er hurtig ham der. Hvor er det fantastisk. Det er et rigtig godt indlæg. Godt forsøgt. Det er godt spillet. What? A goal? Okay. Out of nowhere. Var han bare sådan, fuck it, jeg fyrer bare den her ind. Jeg magter ikke det her småspil mere. Dum, det var godt lavet. Det er første, man rigtig godt spillet. Hvordan finder de hinanden der? Dum, det er godt lavet. 1-0 til os står den altså nu. Det er godt spillet.
Oh my god, hvordan kan, hvordan, hvad laver, hvad laver Van Damme der? Okay, fair play, det er godt sparket ind, men jeg ved ikke helt, hvad der skete for forsvar der. Oh, det var slet ikke fucking frustrerende at spille den kamp der. Hold nu kæft, mand. Hey, så vi fik vores, vi fik et informkort simpelthen. Woo! Not bad, not bad. Nå, jamen et blev det selvfølgelig. Der er en til, hvad hedder det? Der er et tillæg, vi skal spille. Så vi må håbe, vi lige får gjort arbejdet færdigt der. Looks like someone needs an early night or 10. Han blev bare ved Sardis. Jeg har bare haft en dårlig dag. Jeg har følt mig lidt udbrændt på det sidste. Hvis jeg vil have et godt råd, beder jeg om det. Lad os bare være iskold. Eller, det er vi så ikke. Well, you're gonna get it anyway. You wanna hang out with A-listers all night? That's your business. But you start letting it affect your performances like you have been, letting the boys down, that's when we've got problems. You need to get it together, Hunter. Kæft, den jord. Hvorfor? Det er sådan, han er godt klar over, at vi er langt bedre end ham. Hvad kæft, den jord. Fair play. Det er sgu i orden. Oh well, vi har endnu en kamp mod Sporting igen. Kan blive alt afgørende for vores sæson. Der er stadig en finale, der venter, hvis vi går videre, men stadigvæk, det er meget vigtigt, at vi går videre herfra i hvert fald. Ja, lige præcis, godt ting, sådan der. Indlægget til Sardis! Åh, oh, et mål, det havde været det der, mand. Godt spillet, så skal den være der. Ja tak. Ja tak, hvor er det vigtigt det der. Endelig får vi den. Vi har faktisk spillet utrolig godt den her kamp. Her har været uden tvivl det bedste hold. Os der har skabt alle chancerne. Det der, det er bare rigtig lækkert. Været fint spillet direkte videre til os. Og den der, ja, den går selvfølgelig ind. Example really than what we've seen. No, he's been full of flicks and tricks and skills that the defenders just couldn't cope with today. Here's the chance. Oh my god. Ah, here we are again. Det er bare sådan aflevering, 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 og jeg ved ikke rigtig, det irriterer mig lidt, fordi jeg må bare indfinde mig med det sådan der, fordi jeg kan faktisk, altså jeg kan sådan literally ikke gøre noget ved det, det bare det irriterer mig, fordi det var sådan, hvordan spiller han den forbi tre spillere? Fair play. Oh! Det var meget heldigt lige pludselig faldet, så den var jeg ikke lige klar på. Oh, godt spillet. Lækkert lavet! Hvis den var kun den der dumme et mål, det havde været. Den ligger godt! Ja tak. Ja tak. Hvor er det vigtigt. Første, jeg tror det er første gang nogensinde vi scorer på hjørnespark i den her serie. Altså hvor sådan Alexander selv der scorer på hjørnespark i den her serie her. Nøj, hvor ligger den godt lige i panden, og vi hætter den ind. Let's go. Come on. Vi skal bare lige holde den til det sidste her. Jeg ved godt der står at jeg ikke skal spille så defensivt. Jeg står sådan ude i position, men jeg bliver nødt til at løbe tilbage. Ja tak, vi gør det. Det var så unødvendigt svært det der. Vi sad jo fuldstændig på den hele kampen igennem, mand. Nej, hvor havde det været langt ud, hvis vi ikke havde vundet den kamp der, men vi gør det altså. For er det vigtigt, og vi får scoret to mål endda. Rigtig, rigtig, rigtig god kamp også. Okay, så som I kan se her, så er vi altså i det, man kalder for conference-finalen. Hvor det er sådan, vi spiller ikke. Altså, vi er ikke sådan i finalen på den måde, vi spiller finalen for de hold, der ligger i West Conference, tror jeg, der vi ligger i. Og så skal vi bagefter møde vinderen af finalen fra East Conference. Så der er faktisk stadig lidt vej nu, men Monique, vi tager den. Here we are. The best of the West.
Two games to decide who goes through to the final. Looking around, I'm wondering if for some of you, just getting this far is enough. A successful season. A good try. Why not? A few months ago, no one thought we'd even make the playoffs. You have no right to be thinking like this. One thought like this betrays every man sitting in this room. Betrays everything that the galaxy stands for. Being the best, as individuals and as a team. Yeah. Listen to those fans out there. They expect the very best from us. Our duty is to give them what they expect. Play with pride and character. Fight for one another. And take this club back to where it belongs. Si se puede. Si se puede. Let's go, guys. Let's pick it up. Come on. Let's go. Yes, det er altså Seattle Sounders, der står for døren. Og det kan godt gå hen og blive en lidt besværlig kamp. Games away from that cup final, and you'd say perhaps that Galaxy have got the slight edge in this, given that Alex... Oh, what a pass. 1-0. Allerede efter 3 minutter spil, hvor er det vigtigt. Sikke en aflevering, vi sætter igennem, og sikke en voice crack, jeg lige havde der. Sikke en aflevering, vi sætter igennem til ham. Han ligger altså lige på kanten der. Vi regner ikke, hvad den går igennem. Han scorer til 1-0. Let's go. Sardes. Ja, rigtig godt løb, han tager. Det er godt set, Sardes. Og vi har endnu en spiller med. Og så laver han det der. Det var egentlig et godt angreb ellers. Lad os bare lige prøve den hurtigt. Ud fra! Kort lige forbi stolpen. Se os, Sardes, lige præcis. Sikke en fantastisk aflevering. Og vi kører selvfølgelig bare direkte på mål. Slap af, mand. Hvad sker der for os lige nu? Vi er on fire. What a goal. Alligevel dumme aflevering af Sardis i første omgang. Og bare fyret op i krogen. Ja, yeah, det er præcis Sardis. Godt set. Ser den den? Oh my god. Okay, den måde spilleren væltede på der. Den måde han væltede på, jeg vil så sige. Hold kæft, en afbrænder. They were in a good position until that defender acted very promptly and decisively. Going for goal! And he knocks on the goal! Oops. Så det var rigtig dumt. Jeg sad lige og fik et opkald på mobilen. Skulle lige slå det fra. Og så har jeg bolden der mest. Okay, det der her, jeg har aldrig nogensinde forventet det, der skulle ske i en video. Jeg tænkte, jeg bare lige hurtigt tage det fra, så ja. Yeah. Ja, det var vist ikke så godt. Nå, så må vi jo lige hurtigt bare lige lægge op til et enkelt mål. Nu hvor vi fucked it up før. Ja, jeg havde lige glemt, at ingen af mine holdkammerater kan finde ud af at skyde. Godt set. Sardes. Bare spark den der ind. Rapper stolpen og offside for den anden. Goddammit. Okay, han er bare lynhurtig. Det er rigtig godt spillet. Spark nu bare ind. Okay. Giovanni Dos Santos bare sådan out of nowhere. Har lige 99 i pace. Man kan så sige, at han er selvfølgelig på skiftet ind, så der er mere energi og andre, men stadigvæk. Kæft, det er godt lavet alligevel. Hold da op, mand. Og så får vi altså scoret til 3-1. Godt spillet. Ja, tak, mand. Så får vi endnu et assist. Hvor er det lækkert, Giovanni Dos Santos. Det er bare sjovt, jeg synes bare. Hvorfor starter vi altid med Sardis? Det var sådan, Sardis er fucking shit. Spil nu bare Giovanni Dos Santos. Han er vild at se det der. Det er jo så godt lavet. Hvordan kan han overhovedet? Hvordan kan man sparke den derfra? Well, der blev flot af der. Hold nu kæft, en magtdemonstration. Jeg tænker, nu hvor vi vandt så meget her i første kamp, så kan jeg lige prøve at sætte sværdesgraden. Lige tak op i næste kamp, fordi der er no way, vi først og fremmest taber den kamp 3-0.
Altså kan man lige få det prøvet af en gang. Se hvor, hvad hedder det? Altså se hvordan, at vi klarer det, kan man sige. Lige for at give det et enkelt skud. I hvert fald her, vi scorer et enkelt mål, og vi lægger op til, er det to mål? Eller er det faktisk alle tre mål? Det ville jeg ønske, man kunne se, men det kan man ikke rigtig lige her. Og man kan ikke rigtig springe det over heller, så vi venter bare lige her på, at det sådan ligesom gider at komme. Jeg fatter ikke lige, hvorfor skal jeg sidde og se det her? Come on. Kom nu bare videre. Tak skal du have. Det tog lige 100 år. To assist, hvor vi et mål og to assist. Virkelig godkendt. Nice. 80 rated er vi nu, og vi har to færdighedspoint at bruge, så vi skal jo ligesom bare over have fat i det her. Vi tager den første her, spilforståelse, og så kan vi bagefter, vi kan tage korte afleveringer for 3, så kan vi komme hernede til alt det her. Eller vi kan tage noget playmaker, skruet aflevering. Jeg vil faktisk sige, lad os bare tage den her playmaker her. Yes, vi har som sagt den anden sidste kamp. Eller det vil så sige den sidste kamp, inden vi skal ind til finalen. Vi vandt som sagt, eller som I ved, 4-1 i den første. Det er derfor, jeg har sat sværdskrænden en lille smule op. Lad os se, om det hjælper noget på det. I hvert fald, vi er blevet 80 rated, så det er faktisk en rimelig god spiller, vi har at styre nu. I hvert fald, det er spændende at se, hvad vi ligesom kan få ud af at prøve, prøve på et lidt højere niveau nu. Lad os bare lige prøve den herfra. What offside? 2,000 years later. It's his responsibility. It's definitely an own goal. Men hvad? Det var ikke. Det var ikke offside. No. Jeg sad sådan og tænkt. Altså sådan den jubelscene, den fortsatte bare de 100 år, og tænkt. Come on. Okay, det var derfor det var sådan lidt mærkeligt, fordi det var selvmål. Jeg sad og tænkte, what the fuck? Nah, okay, vi er bare der foran efter 5 minutter på den nye sværdsgrad, for fuck's sake. Se mig her. Åh, oh, au. Au. Okay. Åh, oh, er det også flot? Jeg tror faktisk, det er det første gang, vi sådan overhovedet får lov til at tage frispark her. Okay, lad os prøve det. Jeg kan slet ikke finde ud af det, men vi prøver at give det et skud. Ja, der kunne man så se, at vi ikke kunne finde ud af det. Vi prøver i stedet her. Prøver igen. Nej. Det der, det er godt spillet. Sæt på. Ja, yeah, lækker glad. Bare skyd på den der. Lige forbi. Kom, videre. Se mig. Lige præcis. Godt spillet. Og dårlig afslutning. Det er et godt indlæg. Bliver bare fyret over målet af spilleren. Og det må vel også være mere eller mindre sidste chance. Der kan i hvert fald ikke blive noget meget mere. Det kan der heller ikke. Bliver efter det af et eller andet på et selvmål i starten af kampen. Og igen er vi tilbage til det her med, at det kan godt være, at det bliver mere udfordrende ved at sætte det op et niveau. Men det er bare så røvkedeligt at spille. Hold nu kæft. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal gøre ved det, men ja, sådan er det. I hvert fald, vi er i finalen. Alex, wait. Du have to spell it out. I understand, I do. I just need to see you, is all. I just need you to hear me out. 10 minutes, that's all I ask. After that, if you want me out of your life, I'll respect that. Remember the day I found out she was dying? You were at a cup final. What were you? 10? Been out of the game a few years by then. Things with the amount going south. We were kicking off over everything. I remember once we were out for a walk. Little family outing. We were well down the path and I asked your mum if she put the handbrake on. She couldn't remember. Stupid. Up half the night ramming over a handbrake. Hoping you couldn't hear us upstairs. Alex, we tried to make it work. But it was over between me and your mum long before I left.
Well, after South passed, they wanted to put Kim into foster care. So I made a choice. Been bringing her up ever since. I guess you'd worked out your priorities by then anyway. Look at me, son. Oh, days gone by when I haven't thought about you. But you had Mum. You had Jim. Or your sister. Who did she have? Damn. Det er en af dem der, hvor det, sådan, hvor det virkelig er, altså, du kan bare mærke, at du får gåsehud der. Også selvom jeg ved godt, det er bare et spil, men det er virkelig deep, det der. Og wow, det jeg faktisk ikke regnet med det, efter jeg så, hvordan faren var i rejsen, altså i FIFA 17. Så kan man bare holde kæft en kont, der ikke tænker på sin søn overhovedet. Så det er bare sådan her, altså det kan godt være, at han sidder og fyrer et eller andet pis af, men altså, det, han er jo nok fat i noget. Altså, det har sgu nok ikke været nemt, det tror jeg i hvert fald ikke på. Så begynder man at få lidt respekt for ham på en måde, kan man sige, så... Ja, okay. Den var hård, den der. Det var den. Everyone in this room already knows what's at stake here today. It's a cup final. Glory or nothing. But maybe some of you are thinking that there will be other seasons, other finals, other chances to win. I used to think like that too. Listen to me. Before you step onto that pitch, ask yourselves, how many more chances have you got left? How many more seasons before football becomes a game you used to play? Do you know? I used to think I'd just go on forever. But I didn't. And neither will you. Today, all that matters is what you achieve out on that pitch, alongside your brothers. I carry the weight of my regrets every day. But you guys don't need to. Every sprint, every tackle, every pass, every shot. Imagine they're your last. This is your last cup final. Your first cup final. Your only cup final. Win. Si se puede. Oh yeah. This is it. Det bliver ikke større end det her. Cup-finalen. Det er det her, altså alt vi har lavet, leder op til det her. Det er nu, vi skal vise, hvad fuck vi gjorde til. Det er en enkelt kamp mod DC United. Og vi må ikke tabe den her. Here's your chance to be the hero, bro. Take it. Det er planen. Det lader os ikke tabe den her. Hvis vi vinder, er vi alle sammen helte. Det lader os ikke tabe den her. No way, I'm letting us lose this. You've got the heart of a lion, dude. Just don't go trying to win it all by yourself, alright? A lot of good players around you. Let's do this together. Helt sikkert, Sardis. Playoffs, and now this. Most people giving Galaxy the edge, but this could be it. Godt spillet. Kom igen. Godt set, Sardes. Hvor er det vigtigt. Ja tak, vi er foran. Hvor er det vigtigt. Vi får os faktisk det femte mål, fordi vi manglede kun at score et mål for at klare de der bedrifter, man skulle klare til de der, ja, hele kapitlet der. Godt spillet af Sardes faktisk. Det må vi så give ham. Rigtig fint spillet. Og fint spark igen også. 1-0. Godt lavet. En redning af målmanden alligevel. Vi har den faktisk endnu. Ja, okay. Kom, Sardes. Okay.
dum en ball roll. Og der... Hvad skete der der? Først og fremmest, okay, sindssygt lavet af... Hvad hedder det, hvad hedder han, Sardis. Men jeg ved ikke, hvad Hunter lavede, jeg tror jeg sådan en skyd 100 år før, og så skyder han bare slet ikke bare sådan, nå okay, vi går bare igennem i forsvaret alligevel. 200 til os. What? Hvad? Ja, okay. Normalt så plejer jeg sådan at kommentere, sådan, når der kommer nogle chancer, så siger jeg lige, åh, godt spiller et eller andet, for ligesom vise, at jeg sidder og kommenterer det. Jeg sad ikke og kommenterer noget der, fordi jeg tænkte, der vil ikke ske noget der. Giver ingen fucking mening, men okay. Ja, fuck it, guys. Ja, fuck it. Godt. Ser ham lige ned i dybden der, hvis han kunne tage den til sig. Det kunne han godt bagefter. Lægger den lige af. Spark til den der. Uff, lige over. Hvorfor ikke? Okay, fair play, mand. Ja, der stikker Dos Santos i dybden. Og han lukker ikke kampen. Det finder han alligevel, men jeg troede lige... Hold... Nå, okay, jeg sprang bare... Nå, jeg sprang bare trofæerlovrækkelsen. Åh, okay. Ups, så har jeg kontakt til kryds. Nå. Wow. den opbrænder han til sidst der. Hvis den kunne have afgjort kampen... Oh my god, vi scorer 2 mål. Vi er kampafgørende. Og vi spiller faktisk en rigtig god kamp. Prøv lige, jamen. Kan man ikke engang se statsene? Jeg kan åbenbart, at der er en eller anden fuck grund, ikke se statsene. Nice one, EA, men ja, jeg tror DC havde en afslutning i alt det hele lange kamp der. Hold nu kæft, mand. Of course I'm coming back. It wouldn't be Christmas without you and Granddad. Just promise me you'll make them roast potatoes extra crispy, yeah? All right, Mum, I gotta go. Yeah, I'll speak to you soon. You too. Yes? You wanted to see me, Coach? Yes, have a seat. You've had a wonderful season, Alex. The impact you've made since coming here. I don't think I've ever seen a player as young as you make such a difference to a team. Jeg vidste, vi ville vinde. Det føles fantastisk at vinde MLS-Cup'en. Det er ikke kun min fortjeneste. Jeg vidste, vi ville vinde. Altså, ærligt talt. Come on. Between you and me, always knew we'd win. You're a winner. You've proven that beyond any doubt. Nice. Right, Dad. These are the last ones. Well, I'll get those in the car then. Cheers. Shouldn't this be in a museum or something? Hey. That is kind of a family heirloom. Our granddad scored his 100th goal with this. Coventry City away, February 1969. Left foot volley. Sweet as a nut. Here. It's always brought me luck. Come on. You really have to go? I'll be back before you know it. All right. When you get back, we're going training together, okay? Deal. You better get a move on or you'll miss your flight. Yeah, I'm coming, I'm coming. Hey, Alex. Thanks.
Remember you asked me for a piece of advice once? Du er en hunter. Vær tro mod den du er. Hold fokus på bolden når du sparker straffe. Okay, det var meget specifikt. Du er en hunter. Never stop believing you're good enough. You're a hunter. Wondering here, Alan, aren't we, about this game and what could keep it up? Because there hasn't been too much to shout about so far. No, both teams flat, no inspiration at all. Both managers scratching their heads on the sideline there. Well, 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 look who's back from La La Land. Hey, but let me see if I've got this straight. You come back to Blighty for the holiday season, and here you are spending New Year sitting at your mum's watching football on the telly. Alex Hunter, party beast! Oh, mate, still got a mouth on you, I see. I can't believe I'm actually gonna say this, but it is good to see you, bro. Oh, I know that. I see me every day. Modest as ever, huh? Look, Danny. I'm sorry if I sort of fell out of touch a bit. Ah, been that. We're mates. It was mad. So you gonna tell me what's going on? Huh? Well, lads are winning, that's what. Well, seems the gaffer doesn't think I'm as good as the guy they brought me in to replace. I don't know, mate. Ever since the move, it's like I've been in my own head too much. Like everyone's watching me, waiting for me to be the next Alex Hunter. Maybe championship's where I belong. Listen, mate. You need to put all of that out of your head, man. Just show them what you can do. Who needs Alex Hunter when they've got the Williams? Hmm? Yeah. Hmm. Yeah. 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 I mean, I was just... I didn't want to say anything, you know. Hurt your feelings. I appreciate it. Get you down. Yeah, you're welcome. No more stealth mode, yeah? All right. Well, let's go out. I'll show you how it's done. Oh. Okay, vi skal simpelthen spille bold med Danny Williams. Oh, fair. Lad os se, hvad han kan. Okay, han kan takle mig. Okay. Vi kan også takle ham. Ses, mand. Lille Chip. Fight. Okay, jeg tror, vi er lidt hårde ved sådan. Jeg tror, vi er lidt hårde ved Williams. Ah, goddammit, så scorer han der. Fuck sake. Kom så, vi skal lige have den her. Kom så, Danny. Hvad kan du? Hvad kan du? Sparker lige den der ind. Bum. 2-1 til os. Vi skal bare lige holde den her ude. Og så vinder vi. Vi ses. Ja, ja, vi har det jo stadig. Oh, quality, mate. I see you've learned a few new tricks while you've been away. A few here and there. Well, this has been a laugh. I forgot about that. Football being fun. Maybe that's your problem, bro. Yeah, maybe you're right. So where are we celebrating New Year's? I do know a club. Oh. Opened about a month ago. Mm-hmm. Reckon it could give your LA hangouts a run for their money. Really? Well, only one way to find out. Now you're talking, partner. Oh, seriously, bruv. Bit early, innit? Oh, I've been up since 5, mate. Cat really should hang some curtains up in that spare room. I had to block the light out with a towel. Oh, Jim, is that fry up ready yet? Jim! He's probably got the kitchen door closed, hasn't he? Hey, Jim! Oi! Jim! Bruv, seriously. Don't shout at my granddad like that. Show some respect, man. Well, he said he made me a fry up. I'm wasting away here. I'm gonna see what the problem is.
Hey, Jim! Dad, isn't it like the middle of the night in LA? Sure is. Been up half the night talking with the Galaxy. Seen some big guns in Europe have been sniffing around you. You serious? Like who? Atletico Madrid, PSG, and Bayern Munich, no less. God damn. Alex? Yeah? Yeah, I'm here. Don't get me wrong, Galaxy didn't want to let you go, but when clubs like this come knocking... That's unreal, Dad! What do you think? God damn. Lord, skal vi vælge? Vi skal vælge. Oh my god. Hvem tager vi? Vi kan tage til Bayern og blive trænet af Carlo Ancelotti. Nå nej, vent, han er fyret her. Nej, okay, det er ikke sjovt. Diego Simeone, Carlo Ancelotti, Emery. Hvad tager vi? Jeg ved ikke, hvad vi tager. Ved I hvad? Jeg tænker... Jeg tænker, vi tager PSG. De har bare det fedeste hold. De har bare Neymar, Mbappe, Cavani, you name it, alle stjernerne. Vi vil gå direkte ind i den her opstilling der. Vi tager PSG. Well, that's set, then. I'll get back to you when I have the paperwork ready to sign. Thanks, Dad. Well, speak to you soon, son. Wait. What about you and Kim? What about us? Well, what happens now? What are you talking about? It's PSG. You'll be able to get us tickets for the games, right? Di Maria, Cavani, come on. Well, yeah, obviously. If you're lucky. Look, can I finish my call? She's right, Alex. Opportunities like this don't come along every day. I'm gonna miss you guys. Yeah, we'll miss you too, son. Hey, and clean up your bedroom, you slob. Oi! Danny! Oi, Danny! God fucking damn it. Wow. Dum, det er vildt. Det der, det er så fedt. Det er så fedt. Nu skal der ting, vi skal til fucking PSG. Ærligt talt, jeg ved ikke. Jeg synes ikke, at Atletico Madrid passer ikke mig. Jeg er ikke fan af dem rigtig. Heller ikke med Bayern München. Ingen gang er det PSG, men de har bare et alt for fedt hold. Kapitel 4 er altså overstået. Vi fik klaret alle tre at de har målsætninger her. Vi får altså også en lille ting i altså siger. Jeg ved stadig ikke, hvad det er. Det, der er Thierry på forsiden, så er det sikkert et lånekort af hans, hvad hedder det, icon eller sådan noget. Det er faktisk også meget cool. I hvert fald. Whew. Damn. Og vi kan se her. Vi er her nu. Vi er her i Paris. Vi er i PSG. Stillingen ser således ud. Vi er stadig rimelig godt med. Lidt bagved Nice og Monaco, men... Så er det jo godt, man har hånd til det lige at gå ind og ændre lidt på den. I hvert fald, vi kan lige over at tjekke nogle af målsætningerne, vi har. Nå, alle sammen skjulte. Jamen, så kan det sådan set være fuldstændig ligegyldigt. Damn. Det bliver så fedt, det her. I hvert fald, udover det, så er der ikke andet at sige end tusind tak, fordi er de som alle sammen. Jeg aner ikke, hvor lang den video her blev, men jeg tror faktisk, den blev virkelig lang. Og hvis... Jeg ved ikke, helt ærligt, jeg kan ikke sige det nu, fordi jeg skal selvfølgelig have redigeret videoen først, men jeg går ud fra den over 30 minutter, og hvis den er langt over 30 minutter, lad os sige, den er 40 minutter eller sådan noget, endnu bedre. Det ved jeg ikke helt præcis, om den er, men den er i hvert fald minimum 30 minutter. Det synes jeg, I har fortjent, fordi at nu har jeg sagt det så mange gange, og det er aldrig rigtig kommet til at ske. Den har i hvert fald over 30 minutter, og jeg håber selvfølgelig, at I nyder det. Hvis den er endnu mere end 30 minutter, hvis den er endnu længere, så må jeg også gerne sige til, hvis det er fint, hvis det passer jer godt, hvis I kan lide sådan noget der, altså. Eller om I gerne vil have det bare en lille smule kortere. Det er sådan set op til jer, for jeg vil selvfølgelig gerne gøre det, så der, altså man kan sige, så det passer til, hvad I vil se. For det er trods alt jer, der skal se det. I hvert fald der. Vi fik lige afsluttet et helt kapitel på en episode næsten, faktisk. Så rimelig vildt. Om ikke andet, det var
det var vildt det der. Og sikkert en drejning i Lipsy 2, den havde jeg ikke set komme. I hvert fald, udover det, så er der sikkert at sige en tusind tak, fordi er ligesom alt sammen. Hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig ikke at smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.